Jeg skal lave bevis for tangentplanens ligning. Hvor vi er så givet en funktion f af to variable, så f af x, y, og en punkt P0, hvor vi har koordinaterne x0, y0 og c0. Ja. Så tangentplanens ligning er c er lig med c0 plus p gange med x minus x0 plus q gange med y minus y0. Ja. Hvor vi så har p og q, de er så de partielt afledet af f, hvor vi så har fx mærke x0, fx mærke af xy, og q er lig med fy mærke x. Og de partielt afledet, de er tangentens hældning på snitkurven på parabolyden, det vil sige grafen for f af xy. Ja. Så nu tegner jeg en graf for f af xy, hvor vi så har en 3D-graf, fordi det er en funktion af to variabler. Så vi har vores x og y-koordinaterne hernede, og så z-aksen heroppe. Så tegner jeg en parabolid, det vil sige, det er grafen for f. Og så har vi en vilkårlig valgt punkt P0, hvor vi så har en plan, som vi kalder for alfa. Og den rammer parabolyden præcis i punktet P0, og kun P0. Så det gør, at den er en tangentplan. Så har vi en vilkårlig punkt Q på planen. Og så har vi en normalvektor, som vi kalder for normalvektor alfa. Koordinaterne for normalvektor alfa er A, B og så C. Og så punktet Q, den er så x, y, c. Så kan vi lave en vektor mellem punkt P0 og Q, som vi så kaldes for vektor P0Q. Og den har så koordinaterne x minus x0, y minus y0 og så z minus z0. Der vektor n alfa og P0Q er vinkelret eller ortogonale, det vil sige, at deres prikprodukt, så vektor n alfa prikket med P0Q, jamen så er det lige med 0. Så når man prikker ABC med den her vektor, så får man A gange med x minus x0 plus B gange y minus y0 plus C gange z minus z0 lige med 0. Og for at få en mere præcis tangentligning, så skal vi erstatte A, B og C. Det er givet, at det partielt afledet P er P og Q. Det betyder, at de er tangentens hældningskoefficient på snitkurven. En snitkurve, den ser sådan ud, hvor vi så har vores P0, og så skærer den simpelthen i parabolyden
Og så for P, hvor Y fastholdes, jamen så er det på siden af x-aksen, hvor den så skærer, og Y fastholdes, så den bevæger sig simpelthen ikke i y-aksen. Så ikke den vej, men den vej. Så har vi en tangent, som jeg tegner den i rød. Hvor jeg så er en tangent i P0 på snitkurven. Og så laver vi en retningsvektor, som jeg tegner i gul her, som vi kalder for Rx. Så den har koordinaterne, hvor vi så går ud 1. Det er så x-koordinaten, så den er 1. Og så da y fastholdes, jamen så er det 0, fordi den bevæger sig ikke. Og så går den, og dens hældning er så lige med p. Fordi som jeg har beskrevet før, så er det tangentens hældning, som svarer til den partielt afledede. Så tangentens hældning på tangenten til snitkurven. Og så gælder den omvendt for ry, hvor vi så har x, der fastholdes. Og så er det y, der svarer til 1, og så hældning er q. Nu finder jeg krydsproduktet af retningsvektoren. Så for at gøre det, så har vi 1, 0, p, 0, 1, q. Så nu laver vi en stor brøk, hvor vi finder determinanten af den anden og tredje koordinat, den tredje er den første koordinat, og den første er den anden koordinat. Så det viser jeg lige om lidt, men først så har vi anden koordinaterne 0 og 1, 0 gange 1, og så p q. Så har vi p og q, p gange q, og 1 gange 0. Og så til sidst har vi 1 gange 0, og 1 prikket med 0 prikket med 1. Ja. Og så, når jeg siger, at vi skal finde determinanten, det betyder, at vi skal egentlig gange den her vej, hvor vi så har 0 gange med q, og så minus p gange med 1. Og det gør vi for alle tre koordinatsæt. Så har vi 0 gange med q minus p gange med 1. Så har vi p gange med 0 minus 1 gange med q. Og så har vi 1 gange med 1 minus 0 gange med 0. Det svarer til minus p minus q og så 1. Den her vektor, den er så vinkelret på disse vektorer på planen. Så disse værdier, de så svarer til koordinaten a, b og c. Så det vil sige, at den her vektor indsættes i tangentplanens ligning, som var den her. Så hvor vi så har a, så indsætter vi minus p ganget med x minus x0, og så minus q ganget med y minus y0, og så har vi plus 1 ganget med c minus c0 lige med 0. Og så nu kan vi gange 1 ind i parentesen, så p x minus x0 plus q
y minus y0. Og så har vi plus z minus z0 lig 0. Og så her kan vi videre reducere, hvor vi så isolerer z0. Så vi har minus p gange x minus x0 minus q gange y minus y0. Og så plus c er lige med z0. Og så får den her ligning til at ligne den her ligning, altså tangentplanens ligning, så isolerer vi z, hvor vi så til sidst har c er lige med z0 plus p gange x minus x0 plus q gange y minus y0. Ja, lidt skævt, men det er så tangentplanens ligning.